Start kommandoen i gang. Vi kan se, der står en hjælper der, der lige skal med Luteur. Toujours. Ben Christian Jensen hjælper denne franskmand rundt. Og så er starten gået til aftens femte løb. Det er med favoritten 1 Honey Love Victory direkte til front. Alle hestene har gået fejlfrit, så det er altså favoritten Honey Love Victory, der har taget teten. Direkte ned i ryg nummer 2 Happy Care, ned som tredje inderbane nummer 4 Don't Touch, men prøv at se, hvordan de alle sammen har lagt sig ned på en linje. Der er ingen, der vil frem og ligge i anden spor, for man ved godt, at det er et pres mod en favorit, som kan vise sig at være for hårdt. Men Mønster, han sætter selv tempoet ud af første sving, vil ikke byde tillægshestene for godt ind i lejen, og Honey Love Victory får lov til at danse frem til de første 500 meter. De er blevet afviklet efter omkring 20. Et Honey Love Victory dog i bedre fart nu her, foran to Happy Care, indvendig 4 Don't Touch, indvendig også nummer 3 Juicy Fruit. Så følger udvendig nummer 5 Luteur Toujours. Men det er Honey Love Victory, der sætter dagsordenen. I anden par udvendig nummer 7, Twix New Edition, bagved den nummer 6, Heman B. Så angriber nede fra køen nummer 9, Lonesome Ladae. Flem Jensen vil frem her, hvor tempoet ikke er alt for højt, frem at have fat i den førende Honey Love Victory, og Mønster ved, at den kan komme. Vi så nummer 5, Luteur Toujours, løbe lidt ud og ind herop forbi publikum, men i fronten åbner Honey Love Victory de første 1000 meter, nu efter 18,9. Så Mønster han har altså kørt bedre end 18 de næste 500 meter, og har yderligere givet et lille blus på foran. I fronten forsøger nu nummer 4 Don't Touch at komme frem til den førende i sporene Lonesome Ladae, der får tredje spor igen næste sving. Rigtig hård kost for Flem Jensens nyerhvervelse her ude i tredje spor. Men det er Honey Love Victory, der laver det, man kalder et stigningsløb foran. To føringen i langsomt tempo og har langsomt skruet bisen på, og dermed kan de komme til at hænge outsiderne ude i sporene. Nærmest nummer 4 Don't Touch indvendig 2 Happy Care, men Honey Love Victory ser rigtig fin ud fremme i føringen. René Kær lifter nummer 8 Gambler CN ud fra tredje par udvendige angriber nu ind imod sidste sving, de første 5 af sidste omgangskilometer efter 14,0. Nummer 1 Honey Love Victory i ryggen 2 Happy Care udvendig 4 Don't Touch. Er der nogen, der har noget at skyde med, så er det ved at være på tiden at komme ind i lejen. Heman B kommer langt tilbage. Gambler CN går afsted, men Honey Love Victory ser uslåelig ud fremme i føringen. Ind i opløbet. Honey Love Victory 2 Happy Care har siddet med på ryg hele vejen. Men kan den da virkelig udfordre favoritten? Mønster han bliver lidt urolig, trækker i vatudtræksnoren og giver Happy Care frit frem. Den angriber nu den førende Honey Love Victory med 100 meter hjem. Den kommer også tættere på. Honey Love Victory strider dog til ny sejr i Aalborg. Og aftens største V5 favorit er en kendskærning, som vinder efter en 15-0 afslutning sidste kilometer.